For at starte en fejlmelding, åbnes FileMaker Go på din telefon. Hvis der ikke for nylig er blevet fejlmeldt fra telefonen, vælges fejlmeldingsbasen fra favoritterne, og låsekoden indtastes for at få adgang. Vælg Opret fejlmelding. Første gang en defekt fejlmeldes, vælger du først dit navn fra listen, derefter udstillingsområdet, og til sidst den opstilling, du vil fejlmelde. Tryk Fortsæt. Hvis der ikke allerede findes en indmelding for den fejl, du vil registrere, beskrives fejlen kort med tekst. Afslut med opret, og fejlen er nu givet videre i systemet. Næste gang en medarbejder kommer forbi og vil fejlmelde samme fejl, vil første skridt vise aktuelle fejlmeldinger for opstillingen. Det er dermed let at undgå at fejlmelde samme defekt flere gange. Hvis der kan opstå tvivl om præcis hvad eller hvilken del, der fejlmeldes, kan fejlmeldingen vedhæftes et foto af området, der er fokus på. Vælg navn, udstillingsområde og opstilling som normalt og tryk Fortsæt. Herefter kan du klikke på fotoikonet øverst til højre. Klik i feltet og tag et billede af det område eller den specifikke detalje, din indmelding drejer sig om. Tryk Gem og skriv eventuelt yderligere detaljer om fejlen eller hvad der skal fokuseres på. Afslut fejlmeldingen ved at trykke Opret.